Så er vi der på banen igen, og sneen den daler langsomt ned derude. Jeg hedder Poul. Jeg hedder Brian. Og apropos Brian, skal vi jo på tur med dig. Ja, vi skal til Odense og se veterantog og Jernbanemuseum. Men vi starter et helt andet sted, Brian. Og hvor er det henne? Vi skal med Niels Dahl i naturen ude i Åbæk. Goddag og velkommen til Det er Dahl. Det der er ude. Og denne gang er vi taget ude i vintervejret, hvor vi står i sneen. Hvor er det smukt med sne. Den smule sne, vi har fået i Åben Rå-området her til morgen. Det er dejligt med lidt kulde og noget sne. Det er sundt med noget vintervejr, for det giver også andre muligheder for, at man kan lave udendørs aktiviteter, end dem man er vant til. Lige meget hvordan vejret er, så er der altid noget smukt at se på. Så brug naturen hele året. Det er en god ting, at vi kan det jo. Det var da et koldt og dejligt program med Niels Dahl. Ja, nu skal vi rigtig på tur med dig, Brian. Ja. Vi skal en tur til Odense Jernbanemuseet. Food og god fornøjelse. Det er en god dag i dag, for jeg skal køre langt i tog, og det elsker jeg. Siden jeg var lille, er første gang jeg var ude at køre i tog, at jeg synes, at tog var spændende. Men mest MR-togene og MY-togene og B-vogne, fordi de er så flotte. Så nu er jeg på vej til Odense Jernbanemuseum for at se dem igen. Når jeg er ude og køre i tog, så får jeg nogle gode følelser og blive lykkelig og blive spændt. Det bliver bare en skøn fornøjelse, og så sidder man i tog, og så kører man bare ud i det blå. Forskel på en MY og en MR, det er fordi MR, det er motorvogn med førm i begge ender, og et MY, det er et lokomotiv med førm i begge ender, og så med vogner bagefter. Der kan enten være personvogner efter, eller godstogsvogner efter, godsvogner efter. Og det er røde B-vogne. Og det er de tog, jeg går op i. MR og MY og røde B-vogne. Det er sådan en fornøjelse, at man kan lege med de tog, som jeg elsker. Næste station, Strandby. Og Strandby stationen, det er oppe imellem Aalborg og Frederikshavn. Dengang jeg var ude og køre i førerhus, det var også en god fornøjelse. Så kunne man sidde og snakke med lokomotivføreren og sidde, hvor det gik fremad, og hvad han styrede, og knapper han trykkede på. Og en gang, når der var med børn ude og køre foran, der prøvede jeg lige at styre toget. Men der skulle man hele tiden
og har respekt for det, for så mange passagerer man kører med. Det er ikke sådan lige til at køre tog, når man er udvikshjemmet. Det var da sjovt at prøve at styre toget. Ja, til min 30-års fødselsdag, der kørte vi i MR-tog fra Røde Kro til Gelsted og holdt min fødselsdag. Og der skulle jeg klædes ud som togpersonale, og så skulle jeg fløjte af, når toget kørte. Og så holdt de ind til vejen, så kom der en overraskelse til mig. Og en gammel perrontraktor med nogle øl og sodavand og slik, hvor vi skulle have med i toget og hygge mig med os undervejs. Og der var hele familie og bofællesskab, det var med. Vi havde hele toget for os selv. Det var kun 2 vogne på. Og i mere kunne de små motorvogne med lokomotiv med fører i begge ender. Og når festen var slut, så kørte vi med toget hjem igen. Og der skulle jeg også fløjte af. Altså en gammel tog-uniform. DSB-uniform fra 60'erne. Og så har jeg også en DVD med MR-tog. Det hedder På danske skinner året rundt fra 1992. Og der er der en MR med og rangermaskine ved privatbanen. Og det er jo godt at have de DVD'er med MR-toner. Nu er vi kommet til Odense, og nu skal vi over på Jernbanemuseum og se. Det er jo halv af en rød B-vogn, der er skåret af. Og der står en togpersonale i dukker i de gamle brune uniformer. Lad os gå ind og sætte os ind. Ja, det var luksus at køre i tog dengang, med de togpersonale der med brun uniform og hat og sko. Og så med de brune træksæder der og den film, der kører her. Og man kan kigge ud af vinduet. Og så kunne du her til Askebæ, og her kunne du have øl og sodavand. Og her, der kunne du spise en madpakke. En madpakke. Og her, der var det et askebæge. Og så her var der nogle puder, du kunne tage af, og så sætte her igen. Og så kunne du have kufferter herop. Og så det var nok noget af småting, man kunne have. Og herhen, der var der også sådan et man kunne spise madpakke på. Lige her. Det var luksus at køre i tog dengang. Og så kunne du rulle døren for her. Og hver gang togpersonale kom, så lukkede han et dør op her, og så sagde nye rejsende. Og så kunne du trække vinduet ned, og så det var for varmt, så fik du frisk luft ind her. Og det var de gamle røde Intercity-tog, som der kørte. Du kunne se, der kørte strækningen, hvor det står lige der. Her står MY'eren. Og det var de lokomotiver, der trak de røde Intercity-tog, de røde B-vogne der, som vi var på City med den coupé der, med togpersonale stod i den brune uniform, som jeg fortalte om. Det var de lokomotiver, der trak dem, og det var den rigtige røde model, rød og sort. Og der har vi nummeret og lokomotivet. Og den var lidt pænere end den brune MY'er. Så kan du sætte dig her, og så følge med, hvad toget det kører på skinner, og så lad som om du styrer den.
Så er det mig, der er lokomotiv for at køre toget. Og her var det vindue, du kunne rulle ned og kigge ud. Og der var meget larm i sådan et lokomotiv. MY. Hvis man skulle snakke til hinanden, så skulle man råbe til hinanden, fordi der var en stor motor og larmlyd bagved. Og her kan du se, hvor det flot det kører igennem landskab. Hvis det ikke fandtes tog, så har jeg jo en anden hobby, så var det jo bare landbrug jo. Var det traktor, jeg gik også gå op i, og majtasker. Eller køer eller grise. Alt det med landbrug. Det er Olsenbanden lokomotiv, og den har jeg også set meget af Olsenbanden på sport. Og det var den, de kørte med. Og noget af det, der blev sat der, det er jo noget af det, jeg taget væk. Det er jo bare noget, de har sat ind. Og den vil jeg prøve at gå op og sætte i. Det var her Benny, han satte og styrte en lokomotiv. Og godsvogn fra Frankfurt Berlin, den er ikke her. Skide godt, Egon. Det var en rigtig dejlig oplevelse for Brian. Og Brian, hvor længe har du interesseret dig for tog? Det er helt fra den tid, hvor de kørte med de gamle røde Intercity-tog med kupéer der med de brune portrætsæder. Og nu tager vi inden tog tilbage igen, hvor vi skal ud i naturen. For jeg bliver jagtet af en hvad? Du bliver jagtet af en ulv. Ulven kommer! Hjælp! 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 Ulven kommer! Ulven kommer! Hjælp! Hvor kommer ulven fra? Jamen, der er jo nogle steder, der har været vilde ulve i hele tiden, især i Østeuropa, men også nogle steder nede i Pyrenæerne og Italien og så videre. Og efter at de blev fredet, så har de bredt sig. Okay. Og for cirka 15 år siden kom de først til Tyskland. Og nu har de så bredt sig videre op i Danmark. Ja, hvor mange tror du egentlig, der er hvor mange ulve der er i Danmark nu her? Det er svært at vide. Vi ved, hvor mange der i hvert fald har været, fordi vi har taget DNA-test. Dels af de dyr, de har angrebet, men også af afføring, der er fundet. Og vi ved, at der har været 18 forskellige ulve i Jylland. Okay. Men måske så er nogle af dem løbet tilbage igen, så hvor mange der er lige nu, det ved vi ikke helt. Når der har været angreb på husdyr, ja, så skal vi jo finde ud af, om det er en ulv, eller det er en hund eller ræv, der har taget dyret. Ja. Så hvis vi nu leger, det her det er et lille lam, der er blevet bidt ihjel. Ja. Når jeg så kommer ud, så kigger jeg først på, hvordan det er bidt. Ja. Og så har jeg sådan en vatpind her. Ja. Så der, hvor dyret det er bidt, så tager jeg en prøve. Det er for at få spyt fra ulven, hvis det nu er ulven. Ja, så kan man bedre finde ud af, om det er en ulv eller et eller andet dyr måske. Så gemmer jeg den her og skynder mig hjem i fryseren med den. Ja. Og så kommer den ind til Aarhus Universitet, som foretager prøverne. Okay. Så det er ligesom, når en forbryder har lavet et eller andet, så kan man ved DNA-test finde ud af, hvem forbryderen det er her. Er der andre kendetegn på, hvordan man kan se, at der har været ulv? Jamen, nu er vi jo så heldige, der er sne i dag, så ja, hvis der nu har været en ulv her, så vil vi jo kunne se sporene. Ja. Og vi kan jo se faktisk, at der er spor her.
Ja. Men det er ret sikkert, at det er en hund, der har gået her. Okay, men hvordan kan man egentlig se forskel mellem en hundespor og så en ulvespor? Ulvesporene, de er ganske store, fordi ulven, den er større end de fleste hunde. Og så sporene, de står på sådan en lige linje. Ja. Ja, ligesom man går på line måske. Ligesom på en line, ja. Det gør det. Og så bagpoten, den er ofte oven i forpoten. Der er meget lille chance for, at man får en ulv at se, fordi ulven er et skydyr fra naturens side, og den hører og lugter rigtig godt. Ja. Så den vil som regel forsvinde længe før vi opdager den. Så man er meget heldig, hvis man ser en ulv. Det er man. Ulven er normalt et meget sky dyr, og den flygter normalt, når den ser et menneske. Så vi plejer at sige, at ulven er overhovedet ikke farlig. Okay. Men hvis man møder en ulv, så det bedste, man kan gøre, det er faktisk at råbe efter den, eller gøre sig så stor som muligt, fordi så flygter ulven. Altså, det værste, man kan gøre, det er faktisk at begynde at løbe, fordi så er risikoen, selvom den er meget, meget lille risikoen, så er, at ulven, den tror, det er noget, den skal fange, altså det er et byttedyr. Hjælp! Hjælp! Ulven kommer! Ulven kommer! Det ville blive rigtig godt, hvis vi kunne få en rigtig godt billede af en ulv. Vi mangler noget lukke med. Jeg ved jo, at ulve er faktisk meget glad for får, så har vi et eller andet noget, eller et eller andet, der kan ligne en får? Det var måske en mulighed. Hey, Poul! Kom lige herhen. Vi har lige en speciel opgave til dig. Hvad skal jeg nu lokkes til? Jo, nu skal du se. Kan du se de der træer, der er derovre? Ikke? Ja. Der skal du gå om bag i en af træerne, og så sætte dig på hook. Og når du kommer derhen, så må du også gerne sige mæh. Det er godt, det er godt. Rigtig godt. Perfekt. Ja, bare fortsæt. Bare fortsæt. Nå, Niels, kan du se nogle ulve? Nej, det kan jeg ikke. Ja, jeg hørte det skam også. Tror du, det kan være ulven? Ja, lad os komme væk! Lad os komme væk nu. Kom væk. Skynd dig ind. Der er mange, der ikke er så glade for ulven. Der er mange jægere, der synes, at den tager de dyr, de skulle skyde. Altså den værste risiko, det er jo bestemt der, hvor der er husdyr. Der kan jeg godt forstå, at de er lidt trætte af ulven. Hvordan med sådan noget som indhegning, skal der gå noget specielt, eller er den indhegning, vi så ved, god nok? Hegnet er lige lovligt lavt. Man siger, at det skal op i hvert fald 1,20 meter, før det kan holde ulven ude. Så her ved Åse skal vi i gang med et forsøg med at gøre hegnene ulvesikre. En anden måde at prøve at undgå ulven, det er jo ligesom Åse prøver også her med, for eksempel med hendes nye vogterhunde. Åse har faktisk fået 3 ulvehunde. De bor herude sammen med fårene, så de er slet ikke inde. De lever herude sammen med fårene, så de tror faktisk, de er en del af flokken. De er allerede ved at være store, men det er kun små hvalpe endnu faktisk. Det bliver jo sådan nogle kæmpe store hunde. Jeg synes, den der får, den ser noget mærkelig ud. Den har lidt længere hals end de andre får. Ja, det er et noget usædvanligt får. Det er ikke et sort får, det er en lama eller alpaka, som det rent faktisk er. Det har Åse faktisk haft i flere år, fordi som I også allerede har set, så Pedro, som den her, den er meget nysgerrig. Ja. Og det er den også, hvis der skulle komme en ræv ind til fårene, fordi ræven kan også finde på at tage små lam. Fra Naturstyrelsens side, der synes vi, det er en god idé, at ulven den er kommet tilbage. Fordi den har oprindeligt været i Danmark, og der er masser af føde til den, som jeg så sagde før, fra rådyr og krondyr og så videre. Ja, det er jeg også rigtig glad for, og nu skal vi ud på geocaching, hvor en af vores kolleger, Brian Jensen, har mødt sit idol,
Mikkel Gryder ude ved Kastrup. Goddag. Goddag, Mikkel. Har du hørt om geocaching før, Mikkel? Ja, det har jeg. Men jeg har aldrig prøvet det. Vil du med ud og prøve at finde en? Ja, det vil jeg gerne. Så lad os komme afsted. Hvad er det, de lægger? Det er en lille ting, eller hvad? Ja, en lille madkasse-agtig sådan... Enten kan det være madkasse eller små nanoer, eller med bare en logbog i. Men man tager den ikke med? Nej. Man finder den, så skriver man i en logbog. Sådan generelt, det er Det kompas, det der jo. Ja, det er et kompas. Det kender du jo lidt til, jo. Jamen, det er det. Du er navigatør, mand. Ja, så nu skal jeg lige se. Nu skriver den nemlig. Hvordan er det så, man bruger kompasset på et skib, Mikkel? Det kan man jo ikke klare sig uden, Brian. Nej. Det er jo det, og det har alle sømænd. Det var sådan, man opdagede verden jo. Det var fordi, man opfandt kompasset og fandt ud af det med nord og syd og øst og vest. Så det kan man jo slet ikke klare sig uden, fordi der er jo ikke noget, der er jo ikke nogen veje derude, jo. Nej, det er det jo. Det er jo det. Så har vi jo kun kompasset, og så er det jo den eneste måde, vi har retningen på, jo. Ja, okay, så nu tæller den jo helt forkert, jo. Gør den det? Ja, den er helt op på 27. Hvad nu, hvis vi prøver at gå deroppe af, så? Jeg tænker faktisk også, om vi skal prøve at gå deroppe af. Nu blandt andet den har jeg jo heller aldrig fundet før. Nej. Og det er jo et nyt sted for mig. Ja. Men når du finder nye steder, hvordan er det for dig? Det er jo det. Det synes jeg er jo det mest spændende i hele verden, Brian. Ja. Fordi det der med at komme ud og så opdage de der nye steder, hvor folk bor på andre måder, og der ser anderledes ud og sådan noget. Det er jo det, der er fantastisk ved at rejse, jo. Ja. Fordi så bliver man også klogere på den verden, vi lever i, jo. Men hvad siger den nu? Den vej. Nu siger den vej. Ja. Det her, det er jo styret via GPS. Det er smart. Men har du nogensinde kunne finde rundt med en GPS? Jamen, de er jo blevet gode GPS'erne. Fordi for 20 år siden, da vi fik vores første GPS på min fars skib Nordkaberen, ikke? Ja. Der var det jo med en nøjagtighed på cirka 50 sømil, det vil sige 100 kilometer. Ja. Og nu nøjagtigheden, den er jo nogle få meter jo. Så det er jo en kæmpe udvikling, der har været. Fordi lige pludselig, så kan du finde ud af altid, hvor du er henne lige præcis. Så vi har problemer på den måde, at det ikke altid er søkort, fordi vi har jo søkort også af papir. Men de er lavet før GPS'erne, så de er ikke altid helt nøjagtige. Så nogle gange, når vi har en GPS, og så siger den til os, men nu sejler vi midt ind i land. Fordi at på søkortet, der er det hele blevet rykket, så man kan ikke altid lige regne med det. Men du har et kort også, eller hvad? Ja, der er også et kort over det. Nu skal vi se, hvor er vi henne der. Nu står vi her. Ikke? Så hvis vi har ryggen til havet, så skal vi jo derovre af, ja. Ja, den siger, der er 311 meter til den. I den retning der? I den retning, ja. Jamen, så skal vi ned og have vådtag igen. Ja. Nå, så tager vi den lige igen her. Yep. Godt, det kan jeg modtage. Så. Men de kan tørre. Men så tror jeg, man ser, Brian, hvad siger den nu? 246 meter. Så er vi jo på rette spor. Så må vi hen over byggepladsen her, og så op til de gamle huse deroppe, tror jeg. Ja, det prøver vi. Fordi alt det er nyt. Det kunne jeg ikke forestille mig. Der er ikke nogen, der er flyttet ind endnu, tror jeg. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej. Men det er da fedt, I har jeres sommerhus hernede. Det er da så dejligt at prøve at kigge ned på det der, ikke? Jo, altså. Det ligger jo lige der. Det er, og så helt ud til vandet, ikke? Nej, det kan ikke blive bedre. I er jo vant til at have vand rundt om her, stort set altid, ikke? Det er jo det, der er dejligt. Hvor langt er der nu? 166 meter. 166. Nu tæller den godt nok op af, men det er jo så nok fordi, at vi lige skal lidt heroppe af. Men der ligger ikke nogen hus nede. De ligger alle sammen oppe på skrænten her. Ja, men den kan godt risikere, hvis den ligger ved farfars sommerhus. Det er sådan, jeg har set i beskrivelsen af den. Kunne lige prøve at gå på kortet. Er vi den blå? Ja. Men så er den ikke nede ved havet? Så viser den jo sådan set den vej ned af, men det kan ikke passe. Men den kan selvfølgelig godt ligge ned. Men farfar kunne jo komme ud, som der står i beskrivelsen af den. Ja. Jeg prøver lige at se, hvad der sker, om den begynder at tage ned, hvis vi går den her vej ned af. Det gør den ikke, så vandrer den så den vej op af, ja. Som nu her, hvor vi var ved at gå den forkerte vej her. Har du nogensinde faret vild, når I har været ude at sejle? Ja, det kan du tro, vi har. Det er næsten noget af det værste, fordi når du er faret vild, og hvis du så nærmer dig land, så skal du jo vide, hvor du er henne, fordi der kan jo ligge klipper under overfladen, eller koralrev og sådan noget. Så stopper vi. Ja. Så gælder det altid om, ligesom vi gjorde nu. Ja. Stop op, og så lige finde ud af, hvor er vi henne? Hvor er vi henne af? Ikke at gøre det for hurtigt, fordi hvis du gør det, så kan du ryge ulykker. Ja. Fordi så lige pludselig, så rammer du et eller andet. Ja. Så man skal altid bevæge sig
Meget stille og roligt. Nå, hvad siger du nu? Den var jeg oppe af. Der må kun sti, den var jeg oppe af et eller andet sted. Jamen, så tror jeg, så er det heroppe. Fordi det er det der, når det er farfars hus, du ved. Så er det nok et ældre hus, ja. Det er et ældre hus, ikke? Og det kan du se, det er de ældre hus, vi kommer til her. Ja. Så må vi prøve at se. Nu siger jeg 71 meter, 70 meter. Nå. Så nu var det ikke så længe inden. Vi er 66 meter, så det er nok op omkring det træ der, eller sådan et eller andet. Så store træ deroppe. Ja. Det er jo så, fordi jeg genkender det, ikke også? Ja. At jeg har prøvet det før, hvor man har søgt, så man ved sådan nogenlunde, hvad terræn kan være, og hvad det kan være for noget, ikke også? Så altså, jeg synes jo, det her det er spændende. Men du ikke røget på det der Pokémon? Jo, jeg har prøvet lidt af det, men det var ikke lige mig. Nej. Så synes jeg, det her det er helt ærligt, ikke også? Det ser lidt tosset ud. Ja. Fordi ude, hvor vi bor på i Københavns Havn, der kommer de jo gående sådan her. Og de er jo ved at gå i havnen, de der unge mennesker jo, ikke? Fordi de går der og kigger ned i deres telefon hele tiden, ikke? Ja, det var det. Og peger mere og mere den vej over. Så... Ej, prøv at tænke, hvor præcis den er. Ja. Det er jo helt vildt. Det er rimelig præcist. Hvad siger du nu? Nu siger den 5 meter? Ja, 5 meter. Og det er sådan cirka her. Og hvad så? Så nu skal vi finde? Ja. Hvordan kan det se ud? Den er lige her. Hvordan vidste du det? Der lå en sten der. Prøv at se, hvad der er inde i den sten. Der er et hul. Det er der også. Har du været på for? Har du snydt? Nej, det har jeg faktisk ikke. Har du ikke det? Jeg har så geocache i så mange år, at jeg har lært, hvordan de kan se ud. Er det rigtigt? Det er derfor. Så nu står der så fint. Nu har jeg så... Hvad der er godt nok et skriveredskab i. Den lille blyant, den lader vi lige ligge. Skal jeg holde den? Ja. Så skriver man så her. Nu har jeg jo så min egen guldepen med her. Ja. Så skal vi lige have... Jeg tager lige et eller andet. Og du kan jo ikke med de kolde fingre der. Det skal nok. Ja. Jeg tager lige min telefon op og lægger... Hvor fanden fik jeg gjort den der? Den er i lommen. Den har vi her. Så kan vi lige bruge den til at skrive på. Så skriver jeg mit... Hvad har vi i dag? Den 7. Den 7. Ja. Den 7. i... 17. Og så skriver jeg det jeg bruger som mit OZ0BJ. Og så skriver vi de her. Hvad er det for en kode? Det er min initialer inde på geocaching.com. Okay. Og så logger jeg den via min telefon om lidt. Ja. Og så kan jeg skrive i, at jeg har gjort det sammen med dig. Okay. Så OZ? Det er det, jeg bruger, når jeg skriver her i de her logbøger. Det ville jo, hvis man var til søs og skulle kalde på radioen, så ville det være Oscar Zulu. Skal vi lige have den rulle rigtig sammen, for det er jo synd, at... Så kan man se, der har været andre der. Der har været andre hernede, ja. Og ja, det vil sige, der er nogen, de har logget den 27. i 8. 16. Så det er lang tid siden, hva'? Tiden den går. Ja. Men når jeg tænker på, når nu siger tiden den går, har I noget tidsfornemmelse, når I sejler? Ved du hvad, vi aner ikke, om det er mandag, tirsdag, onsdag eller søndag, når vi er ude på de der lange, fordi det følger vi jo ikke så meget med i, fordi hvis man så er i nærheden af land, så gør vi jo, fordi så ved man, om så er butikkerne åbne og sådan noget, ikke? Men når vi er ude på de der små øer eller ude til søs, så kan det være den ene dag eller den anden dag. Det gør ikke det store. Og vi skal se, det sidder rigtigt på. Det gør den. Nej, det gør den tror jeg. Jeg kunne se, den den er ved at være rusten, så den skal snart skiftes. Ja. Men se, så ligger vi den her ind i den. Sådan. Og så vender vi lige den her på hovedet. Så ligger den klar? Ja. Og det er jo sådan noget min hobby. At finde nye steder. Og det her, det er jo et nyt sted. Det er jo så for eksempel et fint sommerhus. Ja. Og så har vi jo en kanon udsigt herude over vandet, ikke også? Det er det. Men det er jo det, der er det gode til. Så kommer du jo også nye steder hele tiden. Ja. Og nu skriver jeg lige logbogen her om lidt, når vi lige er færdige med interviewet her. Men altså, jeg synes jo, altså det er fascinerende, det er jo udsigten her. Og det lille hyggelige sommerhus. Det var jo et lille hyggeligt sommerhus, ligesom dit. Ja, det er det da. Det er lidt større måske, men... Det minder meget om. Ja. Men jeg synes, det er nogle små hyggelige sommerhus. Ja, det er dem her, de er altså fine. Ja. Så ved jeg ikke alle de der nye. Det var et rigtig spændende indslag fra Brian Jensen og Mikkel B. Eriksen. Det var noget, alle kan lære lidt af. Jeg ser med i næste uge, blandt andet, det handler noget om kærlighed. På rigtig glade snekhensyn fra alle os her i Aabenraa. Ja. Og Brian, du interesserer dig for tog? Ja, det var de tog, som vi lige har set. De røde intercity-tog, man kørte med dengang. Og hvor de havde de brune uniformer på.
Skal du ud og køre i tog i det her år? Ja, Hvor skal du hen? måske derovre igen. Det bliver være rigtig godt for dig. Ja.